Christine Frost with 2 points, 6-2 to Hørsholm 79ers. Time out, SISU. Og lige inden time out, var det lærerforsøg, der blev blokeret, så det er Hørsholms bold på baglinjen. Til
SISU nummer 5, Kelly Kirk. Det var hendes første streg. Udskiftning, SISU. Kommer nummer 14, Kelly Kolonne. Og ud nummer 5, Kelly Kirk. To straffe, Ivana Jovanovic. Efter 5 minutter af første periode. Udskiftning Hørsholm. Udgår nummer 4, det er Pyklip. Det kommer for første gang i dag. Nummer 14, Frederikke Forlov. SISU's nummer 14, Kelly Kolonne. Det var hendes første fejl. Udskiftning, hør så. Udgår nummer 5, Kelly Kolonne. Og indkommer for første gang i dag, nummer 7, Anne Delorant. SISU skifter ud. Udgår Kelly Kolonne. Og indkommer igen, Kelly Kiel. Thank you.
sikker, at hun er til 10.30. Joy Bird. 2 klapper, Camilla Blades.